The Voice on. Med Chris og Heino. Chris og Heino studie og besøg af både Clara Sofie og Rune RK her. Der er masser af spørgsmål, der vælter ind på Facebook lige i øjeblikket. Og Patrick spørger blandt andet, om det I kun er samarbejdspartnere, eller om og I også er kærester. Og det ved jeg, der er flere, der spørger om. Ja. Okay. Var det et svar? Var det et ja? Ej, jeg vil sige, Rune, var det et ja, det Rune, nej, det var det ikke. Rune, vi har et meget godt forhold, men Rune har samtidig også en utrolig sød kæreste. Så vi er ikke kærester, nej, det er vi ikke. Klar kæreste med musikken. Jeg er kæreste med musikken. Poetisk. Ja. Du skal faktisk have den der fanfare klar, for vi har en lille ting, vi sådan en lille test, hvor vi lige skal have testet jer, hvor godt det er den her, også, Chris. I kender det, hinanden. Det er den her, ikke også? Jo. Den der, hvor der er trumme. Hvem er mest tålmodig af jer? Der var I begge to enige om, at det var Rune. Det er Rune, han er meget tålmodig. Er det så fordi, at Clara Sofie overhovedet ikke er tålmodig? Eller er det fordi, at Rune er tålmodig? Jeg har tendenser til at være en smule utålmodig. Er det, når I har siddet sådan 16 timer ude og brugt i et studie? Nå, men det, altså, det kan jo både være godt og skidt, ikke? Det er også en drivkraft, kan man sige. Men jo, det er sådan noget... Det skal ske hurtigt, det hele. Altså, det er noget, jeg er født med. Jeg har masser af tid. Jeg kan faktisk godt lide at tale så langsomt her, fordi jeg er meget tålmodig. Jeg kan også gøre sådan her. Hvem vil flest score, når I er ude at spille? Hvem hvad? Hvem vil flest score? Altså, hvem vil score flest? Ja. Hvad er spørgsmålet? Jamen, jeg har ikke forstået spørgsmålet. Jamen altså, hvem er der flest? Hvem vil flest score? Nå, ja, du forstår den godt, Rune. Nå. Og du mener, at det er Clara, og Clara mener, at det er begge to? Ja. Ja, godt så. Hvem bøjer sig først i et skænderi? Peter! Det gør Clara. Nu har vi jo ikke rigtig haft et skænderi. Jo, fordi når jeg så siger, nu skal du bare... Jeg gør sådan her med pegefingeren. Nu skal jeg fortælle dig en ting, min fine ven. Du skal aldeles ikke komme her. Jeg har lavet musik i rigtig mange år, og... Ja. Sådan Rune, han er lidt the godfather, ikke? Så hvad han siger... Der er ikke noget mere irriterende, end når man diskuterer, der en, der står med en pegefinger sådan her. Nu. Ej, det er sådan noget... Har der været nogle store kompromiser, eller hvad? Nej. Ej, det har slet ikke været så slemt. Så fik vi afsluttet den. Jeg ved, der er en telefon her. Det er Amalie fra Aalborg, som lige har et spørgsmål til jer. Jeg vil gerne spørge, hvordan at tiden kan gå baglæns. Hvordan? Så? Det skal være svaret. Tiden kan gå baglæns op i dit hoved. Ej, nu skal jeg fortælle, hvordan tiden går baglæns. Jeg har lige oplevet det. Jeg fløj jo der til Kina, og det er en anden tidszone. Og så der fløj tilbage. Så gik tiden lidt baglæns, men heller ikke så meget. Fordi da jeg kom tilbage, fandt jeg ud af, at jeg faktisk kom næsten tilbage, før jeg var ankommet. Giver det mening? Nej. Nå. Fordi at så skulle jeres musikvideo ikke handle om andet, end at hive havemøbel frem og tilbage hele tiden. Det ville have givet mening. Det havde været en alternativ version. Ej, hej, den skal hedde Heino Edit. Det skal I lave. Nej, men prøv at høre, det er jo ikke... Altså, tiden kan jo selvfølgelig ikke gå baglæns, men hele ideen handler jo lige præcis om i sang, at hvis den kunne gå baglæns, ja. Det er jo det hele handler om, at så vil man gøre det samme en gang til, det vil sige, at man ikke fortryder noget. Plus, at op i hovedet, så kan tiden meget ofte gå baglæns, når man mindes og den slags. The Voice on. Alle hverdage kl. 15. På The Voice TV.